anden test. Hej og velkommen Til vores gennemgang af KI i anden test. Vi har her en række observationer, og ud fra dem har vi opstillet en nulhypotese, at der er en uafhængighed mellem vores mænd og kvinder og A og B-svarene. Ja, og her har vi så regnet de forventede værdier. Og de forventede værdier, det gør man så ved at tage antallet af det, der har svaret A i alt, divideret med totalværdien hernede, og så ganget med antallet mænd, der har svaret det. Og så får man altså, at der her er en forventning om, at der er 9,18 mænd, der svarer A. Det har vi så gjort hele vejen hen, og her får vi så, at der er 41,81 mænd, der svarer B, 10,81 kvinder, der svarer A, og 49,81 kvinder, der svarer B. Og så kan vi så regne KI i anden test, størrelserne, og det gør vi så ved at bruge den her form her, hvor vi tager observationen, det er så den her, minus forventning, det er så de her, divideret med forventning. Og det her, det står så i anden, ikke? Det har vi så gjort manuelt her med et eksempel, hvor vi har taget antal mænd, der har svaret A. Observationen er, at der er 17, der har svaret A. Og det minuser vi så med forventningen 9,18, og så i anden, og det dividerer vi så med 9,18. Og så har vi altså en KI i anden testværdi på 6,6. Og det kan man så gøre hele vejen hen. Og det kan vi så gøre. Vi vil her også vise det på computeren, hvordan man beregner p-værdien og teststørrelsen. Her der har vi vores observationer. Vi går herefter ind i beregninger, statistik, stat, tests og KI i anden vejstest. Vi tager vores observerede. Vi får her en teststørrelse på 14,982 og en p-værdi på 0,000109. Ja, og den her værdi, vi får her, det er så den værdi, vi har udregnet her. For eksempel 6,6 plus de tal, man så vil få for de her 4. Og det er så KI i anden teststørrelsen, den samlede. Og p-værdien her, den skal man så omregne til procent, og så bliver det så 0,0109%. Og det betyder altså, at på 1% signifikansniveau, så kan vi altså forkaste nulhypotesen om, at der er uafhængighed mellem køn og svar. Så ja, det betyder så, at der er en meget, meget stor chance for, at der er afhængighed mellem hvilket køn man har og hvilken svar man svarer. Det var alt, hvad vi havde om KI i anden test. Farvel og tak.